Vågn fucking op, mand. Jeg streamer lige nu ind på Twitch TV. Vi skal også have Jackstall fra den 26. til den 30. december. Der samler vi penge ind til Psykiatrifonden. Vi har lavet på over 300.000. Hop ned under videoen her. Tryk på linket til streamen. Kom ind og se streamen. Hop ind på linket til indsamlingen. Vi har over 300.000 kroner. Få ned nogle penge selv. 20 kroner, 50 kroner, 100 kroner. Alle, som skriver deres Twitch, Twitter eller Discord-navn i kommentaren, når de donerer, er med i en masse fede premier giveaways. Skal lige ind og deltage. Tusind tak for det. Nå, kan Maja få et ur, som i Hilfiger? Det er sgu meget stilet. Så gade her, fået lidt tøj. Jeg synes, det er sgu meget Club de Cultura. Meget nice. En taske også. En skærmarm, den skal man have. Nogle 1 million. Jeg er sgu ikke lige helt fan af 1 million. Det skulle nok blare. Men en Masoni Wave parfume og en UCL parfume også, det kan sgu noget. Og så er det kamerakasse der. Og så ligner det noget creme eller andet, noget parfume, noget shampoo. Det er sgu lækkert nok. Der er fandme nogen, der har købt lidt lækker til sig selv, mand. Altså chat, hvor meget har I lige lugtet? I alle sammen har fået parfume, og hvad sker der? Efter at have fået Lygospons, man, så er jeg bare begyndt at lugte godt alle sammen. Stinkies. Det er Lygosponsen, der er ramt, chat. Ja. Parfume, parfume, parfume. Airpods. Nå, lækkert, dufter jo godt også. Og sådan en Nike-skoren SK-trøje. Alle julegaver fra i år meget til fast betragtning af, at jeg kan ønske mig noget andet end bukserne. Et træningssæt, nogle bukser. Okay, bro. Jeg er ked af at sige det, men jeg håber ikke, din familie har givet dig monster i julegave. Ej, hvor vil jeg blive skuffet over, hvis jeg fik sådan en dåsekola eller fucking monster i julegave. What the hell? Og så 5 protein shakes også. Det er meget lækkert med nogle snacks og sådan noget der, men toiletpapir og sko. Ja, det er 500 nok. Ej, det er sgu meget lækkert. Jeg vil Kims chips. Det er altid noget. Jeg ved ikke lige, hvad det der er for gavekort, den er. Det er jo gavekortet til Rosengårdcenteret på 300. 300 kroner til Rosengårdcenteret. Det er jo så million dollar chokolade, det der. Hvorfor har I alle sammen fået Monster i julegave? Altså, hvad er der sket med her for Danmark? Hvor, altså, jeg er da med på, at jeg var sponsoreret af Monster engang, men jeg skulle aldrig finde på at give det i julegave. Jo, så skulle det være sådan en kasse eller sådan noget der. Boy, what the hell? Det er det sådan, man køber på tanken. Så jeg vågner i alle 4 dage i løbet af sovetøjnet. Det er 500. En massagepistol. Noget løve noget. Nå, det er sådan en cykelhjelm. Ligner det. Et ur også. Nike. Åh, det der grå Nike-joggentøj der, ikke? Der er så meget fis i det, bro. Du aner det slet ikke. Du kommer til at svømme i fisse monster ferroche. Det er træningsbælte, er det træningsbælte? Det er lige de der cykelhjelm, man går rundt om halsen og puffer op. Hvorfor er det velure træningsbælte? Så går der altså godt i firmaet. Nå, en wireless mus. Den er klasse, den der. En metalplakat. Kevin Magnussen live eller noget. Er det Viaplay abonnement eller sådan noget måske? Antisim trøje. Let's go. Manchester City trøje. Let's go. Sideman, let's go. Antisim også der i baggrunden. Og sådan en skammel også. Den er altså ret fed. Fed skammel faktisk. Gaming stol og gaming headset. Lækkert, lækkert, lækkert. Altså, er der en, der har fået en DJ-pult her? Er det ikke en FLX 6, tror jeg, det er? Det er da meget nice. Så håber, at den virker bedre end min. Nej, den har fået Deezing-ur og nogle Nike-strømper. Ligner den, er det en Formel 1, tror jeg, det der? Kan godt lide. North Face. Jeg ved ikke, om du har fået MacBook'en. MacBook'en er fra mig til mig. Simpelthen, den har fået 1000 gram træningstøj og 1000 gram protein. Jeg kan ikke lige se videoer, desværre. Lækkert. Du kommer ikke at sige, at du har fået den samme trøje som mig, dude. Vi har selvfølgelig fået trøjen, som alle får lige for tiden. Hør her! Jeg skal have en andel i Saras salg af den fucking trøje der, mand. Det kan da ikke passe, alle får dem nu, mand. Det er den eneste trøje, jeg har fået så mange spørgsmål på. Hvad fuck er det, der foregår? Lige før jeg bare skal gå på Sarai i dag og bestille en hel masse nye. Julegave fra min mors side. Sko, fuck hvor lækkert. Noget parfume, han har, tror jeg. Og en trøje. Lækkert, lækkert, lækkert. Min top 3 julegaver. En JBL-højtaler. Et par babybrune hovedtelefoner. Så en halskæde. Stilet nok. De bedste to, jeg har fået. En dollar bill rygsæk og sådan nogle Nike's. Nice. Han har fået spunkt vingummier, 250 kroner i sædler, en ring og en halskæde og sådan nogle boser, så får han købt en UK-trøje, siger han. Fodboldstøvler, en målmandstrøje, 250 kroner bubblegum mix, en Faxe Condi Free og et Huawei Watch. Boy, what the hell? Og selvfølgelig også lige en pose Toblerone der. Fucking Huawei, mand, hvad fanden foregår der? Så vil jeg få den trøje udsolgt i el nu. Ain't no way. Jeg ved ikke, om man kan finde den. Jeg kunne da ikke finde den i går. Det er ikke den der. Godt lige den der. Ja, ja, det er den her. Ja, man kan så kun få den i medium med XL nu, chat. Fuck, hvor dumt. Altså, jeg vil gerne lave et meetup med folk, hvis vi alle sammen hedder op i den samme trøje. Det var meget sjovt. Men altså jeg bruger jo... Det her, det er en medium. Og normalt sidder medium ret stramme på mig, fordi jeg er fed. Så jeg siger den lidt stor i størrelsen. Så chat, if you wanna buy the look. Naturlige atletstrømper. 150 kroner måske. S&T-bukser. 800 kroner. Sarat-trøje. 400 kroner. Rolex. 140.000 kroner. Stil 2600 kroner. Der er simpelthen en, der har fået en kok jo i julegave. Nå, underbukser. Åh, man kan bare se, det er godt brugt, man. Prøv lige at overveje, hvor slidt de er efterhånden. Men chat, jeg har brugt mine antisim underbukser i snart 1-2 år, tror jeg. De er ikke gået i stykker endnu. Det er ikke god kval. De holder stadig efter mange år. Jeg vender tabe næsen på noget antisim. Men altså, den der kok jo, der er da fucking jævlig, fordi man kan bare drikke det, ligesom om det var mælk. Han har fået streamdæk, tastatur. Hammer, han har fået Tommy Jeans, ligner det. SteelSeries keyboard, gavekortet Sportmaster, en mus, en sniftrøje, mus og keyboard, stærkt. Han har købt Nintendo Switch. Smart, smart, smart. Lækkert. Eller fået den sådan en Switch. Okay, han har fået AirPods 2.
Han har fået Google Home, Nestop, han har fået en iPhone. Fået en iPhone i julegave, sygt nok. En Versace parfume Eros. Men altså er min erfaring, at jeg siger ikke noget dårligt om den parfume der. Men den lugter af en træls ekskæreste. Nu kommer det også an på, hvad alder du er. Hvis du er sådan 15-16 år, så er de fleste piger, de har ikke haft en ekskæreste endnu. Og det eneste, de lugter af, det er sved. Eller det er det ikke engang, fordi de ikke begynder at producere det i den alder endnu. Så der er det måske sådan fint nok, men du ved, hvis du er sådan noget 20-25 års alderen, så skal man ikke have den. Fordi så lugter den bare en træls ekskæreste. Der er han, der har fået tøj. Den ser sød ud, den der. Det gør den der også. Det gør du også. Og en 240-skærm, lækkert. Der han har fået et minikøleskab. Rest in peace til de forældre, der skal betale den elregning, fordi det er så ineffektivt, det køleskab der. De bruger bare sådan 500 watt, og så køler de bare ingenting ned. Han har fået 93. Lækkertheden. Okay, der er en, der... Johan har fået penisbogen fra Rahim. Når børn og unge får angst. Peter Lund Madsen. Hvad fuck er de grønne der? Han har fået en vægt. Sådan en bluetooth-ting, de er faktisk meget nice. Så lidt parfume og lidt underbuks. Det er lækkert. Rahimbog. Okay, der er en, der ramte toppen her. To YSL-parfumer. Det ligner den gode i den der. Blazing controller, Elgin kavekort, en bomber. Et par bukser. Står der sutter der på? Der står sutter. Så er en lidt bajser hoodie. Røbbet i ESL. Sygt det. Han har fået 3 500-kroner sædler. Et tastatur, nogle Bowser. Brøndby tørklæde. Brøndby Bowser ser det ud til. Kendrick Goat. En Xbox. Er det LP, det ser det ud til? Noget nice med LP'er, sådan noget, det lige når du samler på det. Stilet. Xbox skal jo kort også. Okay. Og så lige 1.000 kontant. Er det bare parfumer dem alle sammen? Der er sabene, der kommer til at dufte godt, mand. Han vil gerne sidde ved siden af i klassen. Hvem skal du hakke i småstykker med det sæt der? Spidersport. Jo, spiderkittet. Sådan en pung og sådan en wireless mus. Han har fået NBA og en gamerstol. Goated for rituals. Ja, det kan en del. Ej, Emil, skal du høre noget ærgerligt? Jeg kom til at hakke min duftepinde ned på gulvet, fordi min jakke er nu bare taget fast i en af de der pinde der. Stak sådan lidt ud over, så har jeg bare taget min jakke på lidt voldsomt, og sådan så faldt ned. Så faldt halvdelen af det der dufte godt vejret ud. Fucking tragisk, mand. Den gik ikke i stykker, men det er bare halvdelen faldt bare ud. Det der væske. Så der stinker, der dufter bare fucking godt i min gang i sådan 5 dage eller sådan noget. Jeg er blevet fan af deres shower gel. Ja, det der skummer helt vildt. Det kan anbefales, hvis man er i bad med andre. Nå, sko og en jakke og lidt af hvert. 100. Okay, dyne, pude, underbukser, lan og en safe trafikalarm. Jeg lover dig, ikke også? Ham der, han er klar til at tage et bad, skifte sengetøj, spritne underbukser på, køre med 200 i timen hjem til Karsten med en ny trafikalarm, for ikke at blive stoppet af politiet. Og så er det bare hjem og knippe i helt nye laner og dyner, mand. Hold kæft, hvor lækkert, mand. Fuck, du har ludet den der, mand. Er du så færdig? Det der, det er bare... Der er en, der bare... Nå, jeg er alene hjemme, skat. Kører bare med 200 i timen, mand. Der er fandme ikke nogen, der kan stoppe ham, mand. Hvorfor? Dyne, pude, underbukser, lan og en safe trafikalarm. Fuck, hvor er det bare... Altså, du ved, det er sådan en lille flyt hjemmefra pakke, så er det bare sådan lidt, jeg skal lige køre stærkt også. Men har ingen bil, men den fungerer vel på en cykel? Ja, det gør den. Okay, hvad... Det er sådan en iPhone-lader, ligner det. Apple-lader. Og så en med Sony Wave. Der er så mange, der har købt den der. Den er blevet meget populær. Jeg vil altså sige, hvis det ikke var på grund af fucking Smelly Willy, så har jeg aldrig hørt om den der. Og så er ikke, der er så mange, der har købt den. Fucking boostet. Og så er der alt muligt lækkert der. Fodbold. Det ligner, der er en, der har fået Apple-hovedtelefoner. Og nogle Reebok-sko. De her selvparfumer, jeg fik, var jo det parfumer i toilet. Mig med sutterbukserne, som nu var Butter Goods-bukser. Ja, okay. Så Smelly i toget. Legende. Jamen, der er en, der har fået mikrofon, lydkort og... den der Armani-kasse, er det bare sådan 15 forskellige parfumer, man får der, eller hvad? Den Armani-kasse er en shampoo og en deo. Ja, okay. Haha, shampoo. Ja, okay. Okay, gik... Jeg lover dig, ham den skal være stor og stærk. Det hedder 500 kroner i kontanter, så er man klar til snitten. Det hedder gulvvarme med fucking læder på. 2 gange håndvægte. En 1 million, så du dufter og rocker og træls typer, og så lige sådan en AGF-trøj der. Hold kæft, du er klar til at møde op i byen, og så give nogen på lampen, mand. Det er helt sikkert. Er du så færdig? Kom så, de vi! Kæft, et sæt der, mand. Det er altså bare frontersættet. Holy moly. Selvom man er 31, så bliver man aldrig for gammel til Lego. Altså, chat. Lego-teknik er jo Lego til mænd, ikke? Og så hvad? Lego Formel 1-team. Det er sådan en McLaren der. Den er, altså, der står, bro, der står 18 plus på din Lego-pak, mand. Der står 18 plus. Jeg synes, den er goated. Lego kan en del. Han har fået en mus med kabel. Ja. Sådan en stol går udefra. Ja, ja. Lego-teknik. Ferrari Daytona SP3. Tror jeg, der står. Det er altså mand nok. 3700 brikker. Hvad har vi her? Det er... Er det Eresen? Igen, lugter 36-kast. Så har man en computer. Har du fået en PC også? En iPhone og AirPods? Ja, altså ikke dumt. Det er ikke dumt. Fuck, mand. Du skulle bare lige have fået sådan en omgang glidecreme der til siden også. Og en rulle toiletpapir. Så er du altså bare klar til at holde ferie.
får du bare ekstremt mange ruller snus, og en rulle snus, og så en, så en PlayStation controller. Okay, bro, han snakker finanser. 300 kroner sedler og et cashew-ur. Ach ja, vi snakker inflation her i butikken. Ser vi her. Så har vi fået True Tattoo gavekort. En god oplevelse. Nogle conchanter og så en parfume. Lækkert, lækkert, lækkert. Hun der har fået kondisko. Lækkert, lækkert, lækkert. Jo, Mike, han har fået lav knæk starter kit. En sort hue, en skruemaskine og så et koben. Hold kæft, mand. Så er man fandme klar til at lave knæk, mand. Det der, det er erhverv, der er et Rolex starterpakken. Mike Ej skal fucking ind og have et Rolex snart, mand. Det er hele 100. Altså, jeg går ud fra, at det er en håndværk. Har han ikke også maskiner eller noget andet derovre? Det er altså bare en håndværker, der har alt værktøj til at ligge ved siden af. Det er fandme dedikeret. Altså, man er lidt mærkelig, hvis man ønsker sig Makita. Ja, altså, jeg har en Bosch. Så jeg skal nok ikke engang snakke. Milwaukee er legit bare vejen frem. Der er en, der har fået casein protein, det var ikke lige værd. Og sådan noget kreatin. Stærkt. YSL Lady Pig, den er også god. Der er en, der simpelthen har fået Pokémon-spil. Dior Sauvage. Ej, det der, det er bare fuckboy starterpakken. Dior Sauvage, og så Vassar Tieros. Prada Ocean er sikkert 100 nok. Den er den, jeg ikke hørt om. Og så lige et par nye underjohns. Day and Night Singelin. Okay, du har simpelthen også fået nyt sengetøj sort. Det er altså fuckboy starterpakken, det der. Okay, der er en, der du har bare fået snol, noget sæbe, creme. Nej, Nutella. Og så noget nødcreme. Og så, og så Monster, en PlayStation controller. Ferrero Rocher og så en bad boy parfume. Den har faktisk også lige fået den der, tror jeg. Så et ur. Jo. Okay, ja, bro, hvor fanden har jeg fået så mange uger? Lidt til samlingen. Sygt nok. Drenge. Okay, chat, der er simpelthen en, der har fået for 800 kroner på Shein. De bukser der. En jakke. En t-shirt. En hoodie. En kasket. En trøje. Endnu en trøje. T-shirt. Og et mobilcover. For 800 kroner. Bro, det er straight up børnearbejde, det der, mand. Og det falder fra hinanden i løbet af 2 dage. Altså, Shein, det er jo vildt bare lavet til kvinder. Det er fordi, kvinder, de kommer ikke finde ud af at gå i tøj mere end 3 gange eller sådan noget der. Så er det jo smart nok, at du har noget tøj, der går i stykker efter 3 gange. Så det er så mærkeligt, folk ikke gider betale for tøj. Så det er færdigt, at man gerne vil have godt klædeskab, men altså, det er jo ikke fordi, du skal bruge 10 nye trøjer om måneden, jo. Der er nogen, der har mistet livet i den proces, 100%. Du har ikke brug for 10 nye trøjer om måneden, jo. Altså, der er ikke noget galt i at betale noget for sit tøj, jo. Jeg kan godt forstå, hvis man er på SU, du ved, at det presser med økonomien, så kan jeg godt forstå, du ved, at man køber én trøje, men at købe 10 trøjer for 800 kroner, det er lige til den pressede side. Du ved, så vil jeg hellere købe sådan en her til 400, som koster det så, altså det halve af det der, ikke? Så får jeg kun én trøje, men så er jeg glad for den, og så går jeg også i den. Man passer ikke godt på sådan noget. Nå. Der er en, der har fået A6000 kamera, nice, og så nogle trøjer og bukser, en vlogger måske, 500 kroner, lidt lækkert. Er Shein til mænd lort? Altså, min kammerat har købt en bæltetaske derindefra, det er sådan set fint nok, men du skal ikke købe tøj inden for Kina. Det er jo ikke produceret under ordentlige forhold eller noget som helst. Det er vildt bare Kina-crap. Altså, det er bare Wish bare med tøj. Og kvaliteten er så ringe. Altså, det du ser på billedet, det er jo et billede, som nogle andre har taget. Det er ikke engang den trøje, du får. Det er bare sådan et placement-foto, stort set. Du kan sikkert godt være heldig med noget, det er lavet ordentligt, men jeg vil sgu ikke sætte på, at det er noget værd. Jamen, det er ikke engang, fordi tøj fra Bangladesh, det er produceret ordentligt. Det er jo produceret i Kina, 100%. Lidt bajs og trøje, Nike-bukser, lidt lækkert. Værktøjssæt, det er fandme godt at have. Det skal man altid bruge. Fast fashion er bare et problem. Nå ja, Shein, de gør problemet endnu værre. Okay, Garmin-ure, fodbold, 500 kroner par sko. Lækkert, lækkert, lækkert. Fik også de her sko i julegave. Lækkert, lækkert, lækkert. Altså, det ser ikke ud til folk, de har fået sådan voldsomme, vilde julegaver, du ved. De har bare fået sådan nogle gode ting, du ved. Sådan lidt tøj og lidt lækkert, du ved. Sådan, det er ikke sådan, fordi det stukket helt af. Det er meget godt at se. Peak performance jakke og lidt trøjer og lidt Birkenstock med låg på. She. En slå ihjel jakke, tandbørst. Man har fået en SSD, lækkert, nogle skejs, nogle vansko med Chinese motiv, lækkert, lækkert. Hoodie og nogle strømper. Arsenal eller en Formel 1 trøje og så lidt parfume, lidt lækkert. Hold da op, du ramte toppen. PlayStation 5 Apple Watch og AirPods. Så var det stukket lidt af alligevel. Se vi her. Hejsa. Lidt D-strips, en jakke, lidt Hugo Boss, nogle vanter. Lækkert, lækkert, lækkert. Ikke min julegave, men Lego Tech Collection. Nå, jamen tak. Nogle af mine gaver i midten. Der er sat med en, der samler på... Okay, er de så store, de der Lego nogen der? Okay, stilet. Fuck, de er fede. Det er da godt forstå, folk gerne vil have. Jo, lidt til ansigtet og lidt til munden. Lækkert, lækkert, lækkert. Der er nogen, der har fået... Sæt. Jax Force er nye og begynder at samle på Lego Teknik. Der har fået headset, Skive Festival. Lol, billet eller hvad? Lego Teknik. Fuck, hvorfor har I fået alle sammen Lego Teknik? Hvorfor har jeg ikke fået det? Rival Moose. Jo, han har fået en hund. Hvorfor fanden har I alle sammen fået Lego Teknik, mand? Der er så også en, der har fået en fuck dig pakke her. Lige sådan en kasse mere noget fejs, og nogle shakeries, og lige en kasse bulls, og så lige en ølbong. Det er altså en mand nok julegave, det der.
Vans, tror jeg, ligger der så shots, tror jeg. Nå, har jeg fået fyrkeri? Bro er klar til Tinderbox, man. Er vi ikke rigtig? Nej, det er Skivefestival, han skal på. Hvad fanden? Har han fået toaster? Stilet, og så har han fået stipe. Åh, det er sådan rigtig skridt af med dig og skrue op hjemmefra gave. Fik sgu heller ikke mere. Købt af mig selv. Okay, okay, okay. Jamen selvfølgelig, det skal man da have i julegave. Det skal man da. Nej, han har fået en... Han har fået en hobbykniv, en dip mix med brun sovs, spunk og et par solbriller og en tur i biffen. Okay, en gave at få, mand. Brun sovs-dippen, den er altså meta nok at få i julegave. Hold da helt ferie. Armani Code, den her, den kan jeg ikke få fat i, synes jeg. Den er udsolgt over alt. CS Park. Den er bare sådan en fed plakat. Nice. Gå ud fra en AGF-fan. Det er kartbukser, AGF. Strømper, en biftur. Lidt mat og sådan nogle pang. Fem er lækkert. Hårdtør, noget tøj, lidt parfume. Lækkert. Diesing-ur, Versace Dylan Blue. Den skulle være nice. Den der Armani Code, den skal også være sygt. Og sådan noget pre-workout og sådan en jakke også. Et ur. Du skal lige have det strammet til, min ven. Og så et tomt glas. Han har fået iPhone og AirPods og en parfume. En drone og en massage. Det der massagepistol, er det en ting? Er det ikke sådan noget influencer, de har reklameret for at få penge? En bil, eller en bil. Retter pedaler. Så noget basketball set. Og en lækker halskæde. VR headset, Skies ur. Bro, har du fået 5 lapper i julegave? Boy, what the hell, boy. 50 cent LP og sådan nogle sko. De ser da brugt ud, dem der. Bro, har du ikke bare smidt nogle ting på bordet? Du ejer, du kan da ikke få brugt det sko. Når der er 6 lapper. Der er selvfølgelig ikke så meget råd til så meget større julegaver, hvis det er, at man får 6 lapper, så er der kun råd til brugte sko. Så er vi ellers. En hue med lys i. Smart fodbold. Det er Katarbolden. Chat, jeg har så hørt, der er en GPS ind i fodbolden. Det er godt nok sygt, at der er så mange, der vil købe en fodbold, men de ikke vil blive vaccineret, fordi de er bange for, at staten tracker dem. Hold da op. XD. Så har vi... er det endnu Lego Teknik, eller hvad? Back to the future bil, mand. Fuck, jeg har fået meget Lego Teknik, mand. Hvad foregår der? Har fået mig et par okay dyre øreringe. Shiii. Toiletpapir i vindueskarmen. Ja, det er Andreas Hauge. Fucking juicer, mand. Tillykke med PlayStation, Hauge. Det er fandme sejt. Han har bare fået en Pepsi Max, eller hvad? Og så en skærm, der lager for langt ud over kanteren. Et par træsko og en 65-tommer TV. Fuck, hvor fedt, mand. Det er da jeg glad for på din vejen. Fuck, en kombo, mand. Træsko og TV. Der er en, der har fået en... Han sidder og chatter med fødderne. Og så spiller Fortnite i mellemtiden. Der er simpelthen en, der har fået et dansk pas. Det jeg ved, at der er mange, der ønsker sig. Der er noget skivestyr. Nej, det er snowboard. For free. Neetrasko. Det er min julegave fra rige far. Okay. Jeg får ikke en Porsche julegave. Helt ærligt.